Hej og velkommen til lidt undervisning med kamera over. Jeg vil lave nogle serier, hvor jeg viser, hvordan man kan bruge kamera over-indstillinger, når man laver digital fotografering. Det er en kæmpe stor hjælp med kamera over, bare til at lave de almindelige videoer. Jeg starter med at åbne mit Adobe Bridge. Der har jeg alle mine filer til at ligge. Dem kan I selv finde derigennem, hvad enten I har dem liggende på skrivebordet, eller I har dem under denne PC. Det finder I selv ud af. Det første jeg gør, det er at finde det billede, jeg skal bruge. Jeg åbner det her billede. Og nu kan I se, nu er det blevet åbnet i kamera over-indstillinger. Jeg kører lige den her ud, så. Og det billede, som det er taget, det kan man se her, det er ad shot. Jeg kan sætte det til forskellige funktioner her, daylight for eksempel. Det giver lidt anderledes. Men jeg kan godt lide den måde, hvor billedet er taget, som det er lavet. Så derfor bruger jeg altid den her ad shot. Det første jeg så gør, det er at klikke på autoindstillinger her. Så får kamera overindstillingerne lov til selv at bestemme, hvordan den vil have det, hvad de synes, der er optimalt med farver og det hele. Men det er jeg nu ikke helt tilfreds med. Jeg plejer så at køre jeg lidt ned, det bliver temmelig lyst, det her billede. Så sætter jeg den en lille smule ned. Og se, nu begynder det at give nogle farver i skyerne, eller i himlen heroppe. Når jeg har gjort det, så kan jeg altid justere det en lille smule med noget vibrance hernede, hvor man kan justere farverne en lille bitte smule. Ikke ret meget. Det næste jeg så gør, det er at gå op i details og skarphed heroppe. Her sådan, der har man noget, der hedder skarpning af det billede, man har. Det kan lave nogle skarpere detaljer på billedet. Jeg plejer at bruge omkring 80-90 med de billeder, jeg laver, fordi at det passer til de objektiver, jeg har. Jeg prøver at køre den lidt op her omkring 88-89, der synes jeg, det ser rimelig godt ud. Det næste jeg så gør, det er at gå ned i masking hernede. Så prøv at holde alt-tasten ned på din PC. Så kan du se, hvordan, samtidig med at du trækker den her, så kan man se, hvordan at man kan lave de her kanter skarpere på selve kirken. Prøv at lægge mærke til, hvad der sker. Jeg holder alt-tasten ned og trækker i den her. Nu kan I se, nu bliver kanterne skarpere på de forskellige ting på kirken og på vinduerne i kirken. Jeg vil sige, det er cirka der et sted. Det er sådan set det eneste, jeg laver ved mine billeder i udgangspunktet. Men vi vil prøve i de næste video at gennemgå nogle flere indstillinger heri med det samme billede. Jeg vil sige tak for i dag. I får den næste video snart. Hej. Video snart.